Else Svendsen, også kendt som Kage Else. Else har været blind lige siden hun som lille pige forvekslede hendes mors hyldeblomstsaftvand med træsprit. Else lever og ånder for de søde stager, og på trods af at hun er blind, så bærer hun dagligt mindst 8 slags kager. Bravo, Else. Du er blind. Kan man sige, at det ser lidt skidt ud for dig så? Men ikke. Nå. Hvad så, Else? Kan man sige, at du har lavet en ordentlig dej? Næv, hav, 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 hav. Det var da for mig, det var da. Oh, hav, hav. Så, Else, kan man sige, at du er ikke ordentligt færdigbagt? Nej, det er da klokke, altså. Det er da, ja. Det der. Men, Else, hvordan er det at være blind? Jamen, det er jo gravgaller, men det er jo ved at sige, at jeg bedte pik her. Ja, det er træls. Det er jo forfærdelig ulykke, og ja, det er jo ikke så godt, jo. Jamen, det er så nærmest tragisk, men jeg er jo så glad for, at jeg kan bare... Else, er du sikker på, at det er hjemme i dag? Ja, det er fra mutters opskæft, og det er helt fantastisk. Det er... Ja, det er helt god. Og så, Else, kan man sige, at livet er gået i kage for dig? Ja, hav, nu skal du høre. Jeg var helt ude i tårne. Det var helt hav. Ja, det er træls. Ja. Vil du have noget kaffe? Ja, det er fint. Ved du hvad, Else? Du må have en rigtig god dag. Ja. Yeah.